Det er den 21. december. Sneen lægger sig over Vanløse i store gule driver. Hvis du går ned ad Olekistevej, op ad Forhindringsholms Allé, undgår at gøre ophold ved Interruptionspladsen og ned ad Lille Sædelighedsstræde, finder du en hvidkalket etageejendom. Her står julen for døren, og i en hyggelig toværelses oppe under taget bor vores to helte, der i går var på loftet med reklameaviser. Tror du, du forstår det nu, Pelle? Hvad? Det, vi har aftalt. Hvordan vi kommer ned i kiosken. Kiosken? Ja. Hvad? Ned til kiosken. Jeg er pisse træt af, at vi aldrig kommer derned. Pisse? Ja. Så nu skal du huske, at vi tager ikke telefonen. Nej. Du må ikke tage den telefon. Nej. Det gør. Og hvad så? Hvad skulle du så huske? Hvad skulle du huske? Kan jeg ikke huske. For helvede. Så når, hvis der er nogen, der banker, så skal du ikke... Nej, så skal man bare... Vi skal ud, men vi skal ikke snakke med dem. Vi skal bare... Du skal lade dem være. Gå forbi. Ja, præcis. Ja. Så skynder du dig ned ad trammerne. Lad være med at tage de der rulleskøjter på. Tag dem af for helvede. Åh, hvad? Ja. Hvad? Nej, du, det gik jo pisse galt, mand. Ja, okay. Ja. Ja. Men så skal du ikke snakke med nogen. Vi skal ikke snakke med nogen. Snakke? Det er hele tiden det, der går galt. Ja. Når vi tager telefonen og snakker med, ja, med nogen. Ja. Ja. Alle sammen, ja, der ringer. Du har stadig blod i hovedet. Ja, du... Ja. Du er helt... Men det er lige meget nu. Det er som om alt er rødt. Ja. Men det er din egen skyld. Ja. Ja, hold nu din kæft. Nu skal vi afsted. Ja. Nu går vi. Har, ja, du flaskerne? Ja. Godt. Ja. For helvede, nej. Nu er telefonen. Nu skal jeg ikke tage skal den. Skal jeg tage? Nej, for helvede. Lad den for helvede være, mand. Lad den være. Okay. Riv stikket ud eller et eller andet. Ja. Nu skal vi afsted. Ja. Har du husket nøglerne? Hvor? Nøglerne til lejligheden, så når vi kommer tilbage, så kan vi komme ind igen. Ja. Har du husket dem? Det ved jeg ikke. Yes. Jeg tror, jeg har dem. Godt. Nu går vi. Ja. Nej. Hvem er det? Åbn døren, men gå forbi. Forbi? Ja, kom nu. Vi skal ud. Ja. Hej, vi kommer fra Frelsens her. Nej. Hvad? Nej. Vi vil rigtig gerne synge en sang til for jer. Vi skal ikke have noget. Det er hende, den lækre. Ja, for hun er, men for, vi bliver nødt til at gå. Vi skal gå. Kom så. Ja. Forbi hende. Ja. Hej, drenge. Tak for fine øver her. Ja. Jeg skal lige have min bas. Jeg skal bruge den. Jamen. Ja, vi skal. Ja. Hej, drenge, jeg har øl med. Jamen, for fanden, vi har ikke tid. Vi skal ind. Nu skal det være. Kom nu. Ja. Gå forbi ham. Hvorfor går vi? Torbjørn. Hvor skal I hen? Ses, Torbjørn. Ses. Ja. I kiosk. Hold nu kæft. Ja. Videre. Videre. Ja, hvad? Ja, goddag. Det er pakkeposten. Jeg har en pakke til jer. Hvad? Ja, det er op fra op under taget, ikke sandt? Er det jo. Mere snaps? Eller nej, vi skal videre. Vi kan jeres pakke, det er jo snart jul. Læg den bare på. Måske er det fra min mor. Hold nu kæft, vi skal videre, mand. Den er stor. Ja. Vi har ikke tid for fanden. Nej. Jamen, skrid nu. Vi skal væk. Kiosken. Hør hov, I to! Hør hov! Hvad? Hvad? Det er jer med reklamerne, ikke sandt? Det har været. Hvad? Jeg har stadigvæk ikke fået mit magasinkatalog. Jo, du har... Og nu er det den 20. december. Okay, men hold din kæft. Hvad skal jeg gøre med mine julegaver? Ja. Jeg forlanger at få mine reklamer. Reklamer? Jeg ringer til... Nej, Pelle. Bladkompaniet. Hvad? Kom nu videre. Skylder mig mine reklamer. Du... Blad? Kender ikke noget til det. Kom tilbage. Kom. Kom tilbage. Kom så, Pelle. Jeg kommer. Jeg kan se kiosken. Ja. Den... Den fanden, er... Den er der, mand. Der over. Nu. Mor! Ja, lille skat? Se de to! Gud. Det er mærkeligt. Nej. De har ikke nogen bukser på. Nej, vend hovedet væk. Jeg kan se deres to ulækre tissemænder. Ja, vend hovedet væk, lille skat. Meget ulækre. Det er simpelthen forfærdeligt, det der sker i Vanløse for tiden. Kom væk. Buk. Hvad fanden?
Hvad? Du har jo ikke nogen bukser på. Hvad? Gud, ja, du har ikke nogen bukser på. Jeg har ikke nogen bukser på. Hvorfor fanden har du ikke nogen bukser på? Det ved jeg ikke. Men du har heller ikke nogen bukser på. Nej, for fanden, jeg har heller ikke nogen bukser på. Ikke nogen bukser. For helvede. Hvorfor har vi ikke nogen bukser på? Det ved jeg ikke, for fanden. Hvad? Men nu er det hele gået i lort igen. Har vi lavet vi lort? Kan ikke. Nej, for fanden, det hele er gået i lort igen. Vi har jo ikke bukser på. Ej. Nu må vi jo gå tilbage. Ja, vi kan ikke gå i kiosken uden bukser. Det kan vi ikke. Hvorfor er der pludselig sådan et rand af folk i Pelle og Bosses opgang? Er man i konflikt med ordensbekendtgørelsen af 1955, hvis man går på gaden med nøgen underkrop? Og er Pelle og Bosses kønsdele virkelig så frastødende? Lyt med og få svar i morgen i næste afsnit af Kiosken Tur Retur, et krybespil i 24 akter.